DK Way Supreme Hunter. Det bedste ligger ned skiv til gåsejagt på markedet. Vi er rigtig glæder os til den her dag, Erik og mig. Vi vil gerne præsentere jer for vores nye Supreme Hunter. Det er det perfekte ligge ned skjul. Inspireret af de mange, mange gåsejagter, vi har haft ned gennem tiden. Med andre blinds, vi har ligesom prøvet at tage imod de indvendinger, der er kommet fra vores jagtkammerater. Vores egne erfaringer ligger til grund for det her, og så har vi skabt det perfekte ligge ned gåseskjul til især den meget forsigtige grågås. Jeg vil gerne vise jer nogle features omkring det, og hvad vi har gjort for at forbedre det. Prøv at følge med. Allerførst vil jeg sige, at vi har fundet en rigtig, rigtig god kamuflage til den. Kamuflagen er lidt mørkere, end hvad vi hidtil har haft, så den er lidt nemmere at mudre til på f.eks. mørkebrun jord. Det er en fin kamuflage til de fleste formål, men sagen er bare, at man skal altid kamuflere den korrekt. Det vil sige, at vi har stadigvæk båndene, så man kan lægge alt det her halm ind i. Det er en vigtig ting, og det skal man altid huske på. Men selve blindet, hvad har vi gjort ved det? For det første har vi haft indvendinger omkring, kunne I ikke have lavet dem en lille smule længere? Jeg er 2,4 meter lang, og jeg kan simpelthen ikke være i den. Jeg kan ikke få hovedet heroppe på, så stadigvæk strække mit ben. Vi har lavet den 20 cm længere nu. Vi har lavet den 10 cm smallere nede ved benene, for der behøver den ikke at være så bred. Og så har vi lavet den 15 cm bredere for oven, så nu kan man have begge albuer ned i skjulet, og man kan også have våbnet med ind i den, og det skal jeg demonstrere for jer om lidt. Det var nogle rigtig, rigtig vigtige ting, som vi var nødt til at lave om på. Armene lå udenfor med det skjul, vi brugte før, og man kunne ikke strække benene ordentligt, når man brugte sit skjul. Det her det er vi taget højde for. Samtidig er der meget mere materiale i det, så man kan lægge materialet ind under sig, så den bliver lige så smal, som hvad vi hidtil har haft. Den er lige så lav som før. Alt i alt, så har vi forbedret den på 3-4 punkter, som jeg har nævnt allerede nu. Men der kommer mange flere. Læg mærke til bagsiden af skjulet her. Der er flere ændringer også. For det første er den mere aerodynamisk, end hvad vi tidligere har benyttet os af. Samtidig har man også haft det, at man fik vinden ind og også regn slask ind i nakken. Der har vi dækket det her til lige præcis, hvor nakken er. Og alligevel er der to gode vinduer i, så når man ligger ind i skjulet, så er der rigtig godt udsyn til begge sider. Så det er også en forbedring. Så er der velcro hernede i bunden her. Og det er netop til snowcoveret, så snowcoveret ikke går ind under med en elastik, der kan knække, eller en elastik, der kan blive strukket for langt ud igennem mange års brug og frostvær. Så her der er meget stor velcro på den her side her, men det vil vi vise senere hen med snowcoveret. Vi skal bare se, hvordan den ser ud indvendigt. Her der har vi sædet, som I kender det i forvejen. Tilspændingen er på samme måde. Men hvad hvis jeg ændrede ved den? For det første er der meget mere materiale nu her i. Det vil sige, at man kan faktisk have sin hund med ind i sit skjul. Der er mange, der har sagt, at jeg ikke kan min hund med ind i skjulet. Det var der ikke plads til før. Det er der nu. Der er meget mere materiale, og som vi så før, man kan altid lægge materialet ind under sig. Det er den ene ting, vi har lavet om. Den anden ting er, at der er her øverst op er åbning i den her side, men det er der også i den anden side. Det vil sige, at nu har man åbning i begge sider. Der er magnet i toppen her, og så længere nede, der er velcro på. Nu når vi åbner den sådan her, så kan man jo åbne den helt op, og så lægge mærke til, hvordan det ser ud hernede i. Man kan træde ind her på begge sider. Sædet er meget bredere, end hvad vi tidligere havde. Og nu går sædet hele vejen ned, så ballerne også ligger på en cirka 5 cm tyk skumbund. Man kan stadig træde ind i blindet. Læg mærke til, at man behøver ikke at træde oven på sædet med mudderfødder. Så man kan altså træde rundt omkring, og så lukker man den til i begge sider. Og hvordan vil det så komme til at virke i praksis? Det skal jeg vise jer om lidt med et gevær. Som I kan se, så ligger jeg inde i skjulet nu her. Og læg lige mærke til, jeg skal lige sige, at bøssen her, som jeg har med, den er selvfølgelig afladet. Jeg vil godt demonstrere, hvordan man ligger. Der er masser af plads i den. Og en af de vigtige ting, det er, at man kan kigge ud, man har udsyn til alle sider. Det er rigtig, rigtig godt, men en af de allervigtigste ting med det her, det er, at nu har man flere muligheder for at skjule sit gevær. Det her, det er den første mulighed. Man ligger faktisk med begge albuer ind i skjulet nu. Og så har vi det her dæksel her. Der er sådan en 20 cm flap, der hænger ud. Den kan man lægge ovenpå geværet. Så den er, det er kun lige løbet, der stikker frem. Og der kan man for eksempel gøre det, man kan sætte den ovenpå en skal, som I kan se, jeg har gjort her. Og pege væk fra fødderne, skråt væk fra fødderne. Når man så skal op og skyde, så kommer det til at foregå sådan her. Så springer det hele op i sidste øjeblik. Og så kan man komme til at skyde sådan her, til begge sider. Der er flere måder at skjule sit gevær på. Og det har jo været et springende punkt med mange skjul. Folk sagde, jamen, man kan jo ikke gemme sit gevær. Og så skal man male, når man skal have camotape på. Men det er så nummer to måde at gøre det på. Læg mærke til, at jeg ligger fint med den her. Peger den 45 grader skråt væk fra mig. Og så kan jeg lukke låget ned. Og læg mærke til, at albuen er inde under skærmen.
Og det meste af geværet er også skjult. Jeg har den op under armhulen, kolben. Og når så gæsten er inde på skudhold, og der bliver sagt nu, så er det bare op sådan her. Ja, det her det er så tredje måde, man kan skjule sit gevær på. Man har den liggende skråt hen over sig, ind under flappen her, som er lukket i begge sider. Hele geværkolben er gemt. Nu lukker jeg lemmen ned her, og så skal jeg se, hvordan det fungerer. Nu! Og så op, og så kan man komme til at skyde. Så farmer man den bare væk på den her måde. En anden fordel med flappen her, når den nu er lukket i begge sider, det er, der er ingen åbning på midten mere. Det vil sige, at regnen kommer ikke ind og siver igennem velcroen imellem benene på en. Men de her flapper ude i siden, de virker ligesom en form for tagrende. Og der er meget mere plads. Nu lægger jeg lige geværet igen her. Jeg kan lægge mærke til her. Og nu lukker den til med velcroen her i hver side. De her flapper her, de ligger ud over skjulet. Så regnen går ned, og læg lige mærke til her engang. Hvor meget plads der er foran. Og det gør ikke noget, der er rigeligt stof. For stoffet det folder sig bare og ser naturligt ud, ligesom jorden kan folde sig. Man kan lægge den ud sådan her. Der er masser af plads til en hund nede i os. Så vi har ligesom forsøgt at forbedre sådan en 8-10 forskellige ting i forhold til, hvad vi tidligere har brugt. Der er masser af plads til patroner ind i skjulet også. Så vi synes ligesom, vi har prøvet at ramme det helt rigtigt. Det er stadigvæk et meget kompakt skjul. Der er kun ramme heroppe i toppen. Resten det folder sig i forhold til ben og til jorden, man ligger på. Så vi glæder os rigtig meget til den her sæson. Vi er helt sikre på, at vi får en endnu bedre godsjagtsæson, end vi nogensinde har haft med det skjul her. Der er også flere nyheder med snowcoveret. Allerførst skal jeg sige, at lukkemekanismen, åbningen i begge sider, er præcis det samme som selve Supreme Blinded. Og det vil sige, at man har også de her flapper hængende ud, som så fører regn og så videre væk. Så det er præcis det samme. Og man kommer den oven på det andet. Det vil sige, at det er faktisk en sok, man tager på. Der er flere ting, vi har forbedret her også. Det har været et problem nogle gange, at man ikke ligesom kunne skille dem ad, hvor man skulle vaske dem for eksempel. Og det har vi gjort nu. Vi har gjort sådan, så hætten kan tages af med velcro bagved, så man kan fjerne underdelen, så er det kun hætten, der er tilbage. Det har den fordel, at hvis det er en rigtig mudret, pludret, pladret mark, man ligger på, og man gerne vil benytte svaneopstillingen, så kan man vælge at fjerne alt det hernede, mudre det nederste til, fuldstændig, så det ligner alt det pludret, pladret, man jager på, men kun har dækslet hvidt, og så en svanehals på, så syner den ikke så meget, når gæstene kommer op over. Så er der en anden vigtig ting, vi også har forbedret på det, det er, at vi har ikke sat så mange huller i. Der er stadig huller bagved, så man kan kigge baglæns, eller bagud. Men her, der skal man tilpasse sine egne huller. Vi har selvfølgelig lavet nogle huller i den, for dem, der ikke vil. Men når man ligger i blindet, så skal man ligesom tage en blyant, og så ligesom tegne, hvor man vil have sine egne revner. Og så kan man skære med en lille saks eller en skalpel herfra og dertil, og have nogle små 10 cm åbninger, som lige passer med sine øjne, så er der meget bedre syn ud af blindet. Det er også noget, der har generet en lille smule. På den her måde får vi den mere hvid, end hvis vi lavede alt for mange huller i den. Og vi vil gerne have den hvid i nogle tilfælde, jo. Men man skal også kunne kigge ud, og det kan man på den måde. Så det er altså en tilpasningsspørgsmål, man selv lige må vurdere, hvordan man gør det.